Men du skal give mig det tilbage. Nej, det er lige... Okay, er du klar? Gå herind, dude, gå herind. Og tag dig... Okay, vent lige. Okay, jeg venter godt på dig. Jeg har også shears, dude. Vi skal bare lidt. Jeg kan godt lide det der. In the summer. Støv den der. Og... Nej, vi mangler en blok. Åh! Dude. Der skal være... Lige... Jeg har det i her. Nej, du kiksede det. Jeg kiksede. Jeg tager lige diamonds. Markus, vi kan godt snakke. Vi kan godt snakke. Jeg laver bare sådan en easier for dig. Du fejler det her. Så bor. Ja, vi har en rum. Du gæt lige, hvor mange Emmys lag eller var i vores gen. 3. I et run. Så et run, og så var det bare 3. En til. Jeg skal først få diamond. Jeg vil først ikke. White bliver attacket af green. Eller green attacker af white. Det her giver ingen mening. Markus, jeg køber IG's. Markus, the IG's gotta be true. Nope. Ikke. Ja, du kan bare tage alt. Ja. Og tage noget guld. Jeg putter bare 2 IG's. Limiter. Markus, kan vi bare gemme den her IG, eller bare smide den anden af? Jeg ses. Det er så meget iron, jeg lige waster. Nej. Men IG gjorde... Markus, skal jeg få en blok? Ja. Jeg er stuck. Jeg er stuck. Jeg er stuck. No key. Fordi jeg har diamond armor. Jeg kan få diamond armor nu. Okay, byg du over. De har en bog. Men dude, jeg kan godt gøre noget, ikke? Vent lige. Jeg har 4 stacks. Jeg har 4 stacks of wool. Don't touch me. Ja. Der er ingen på deres island. Nej, Markus, det er fordi, jeg har diamond picken. Okay, jeg bare... Markus, du tager... Shit. Okay, lad mig... Markus, du defender. Okay, jeg tager bare lige deres team. Oh, yes, de er her! Markus, de er her! Destroy ham, dude. Jeg har min pick. Okay. Jeg må... nej, shit. Oh my god, det er kun ham tilbage. Det er kun ham. Jeg fik ham. Okay, nej, Markus, nu er det bare så... Og jeg fik lige 3 Emmys. Markus, gå ind. Markus, gå i deres chest. Jeg har puttet mine ting i den forkerte chest. Det ved jeg. Det var alt for mange blocks. Jeg tager lige diamondsen. Ja. En white disconnector. Det er 2
Mod 1 og 1. Markus, bare hop off the edge. Put alt i din ETS, og så bare hop off the edge. Markus, gå ind i midt. Markus, gå ind i midt. Nej, Markus, hop ind i midt. Hop ind i midt. Og tag et iron sword med dig. Nej, dræb den med din diamond pick. Jeg vil bare lige kæmpe. Dude. Der ligger 4. Ved du, hvor alle 4 Jensen er? Okay, godt. Jeg camper synes bare de her diamond. Shine bright like a diamond. Ja, you feel so diamond i os. Nej, jeg har nok over her. Markus, jeg har nok over her. Nej, Markus, så er der ingen grund til at waste de der fra midt. It's a trap, og hele på. Yes, det er dope. Jeg har ikke engang en våben, seriøst. Jeg har ikke engang en våben. Vi siger bye bye. Hvis du glemte at putte dem i chesten. Det ligger fucking 8 i den her chest. Ikke? Også til mig. Lad os på dem begge to. Tjek om en af dem rækker. Det er ud. Det vil være sjovt. Nej, vi har brug for et team mere. Nej, jeg skal have den sort også. Det er det final countdown. Markus, byg ind i midt, vi skal afsted. Nej, byg bare i chesten. Du får det der. Get shreked. Markus, grind de der diamonds lige nu. Vi har kun brug for... Ja, vi har 5. Nah. Hvad fanden laver du? Put det der i din e-chest. What gives a fuck about wool? Just smooth it off the edge. Get wrecked. Oh my dude. White har fuldt gear.